Danmark er, uanset hvem der har ansvaret, i en alvorlig situation. Med en beskæftigelse, der er faldet, med negativ økonomisk vækst. Og derfor har vi brug for her ved åbningsdebatten at få et signal fra statsministeren om, hvorvidt statsministeren ønsker at forhandle finanslov med Enhedslisten, sætte reformerne på pause, eller statsministeren reelt uden at skose os vil tage imod en fremstrakt hånd, der går ud på at holde fast i at få gennemført de reformer, som regeringen selv har sat på dagsordenen, og lave skatte- og afgiftslettelser, der giver danskerne optimismen igen og sikrer danske arbejdspladser. Jeg synes, det er interessant at høre, hvad Venstre sådan går og siger til sig selv i øjeblikket. Og i øjeblikket er man ved at bilde sig selv ind, at det er vores skyld, at der måske ikke sker noget med grænsehandlen. Det har man sagt rigtig mange gange i den offentlige debat. Man er begyndt at bilde sig selv ind, at for et år siden, der tabte man ikke arbejdspladser. Derfor er det vigtigt at minde om, at på ganske få år, så mistede vi 170.000 arbejdspladser. Det er rigtigt, at krisen ikke er over. Det er den ikke i Europa. Vi kæmper med næb og klør for at holde Danmark ude af det. Og det er også rigtigt, som jeg sagde før, at man i Venstres regeringstid, som immervæk varede 10 år, mistede konkurrenceevne i Danmark. Og det er jeg nødt til at sige, fordi det jo nærmest fremgår af debatten, som om det er noget, der er sket i de sidste år. Det er det ikke, hr. Lars Løkke. Venstre bærer et meget stort ansvar for det. Skal vi løse problemerne sammen? Gerne. Hr. Lars Løkke Rasmussen. Jeg vedkender mig det fulde ansvar, og der er mange ting, man kunne minde hinanden om. Man kunne minde hinanden om, at de reformer, vi gennemførte i min tid som finans- og statsminister, der øgede arbejdsudbuddet med 100.000, det var reformer, der blev gennemført uden at Socialdemokratiet en eneste gang tog ansvar. En eneste gang. Selvom Socialdemokratiet så efterfølgende har valgt at gøre det til sin egen politik, op imod, hvad de gik til valg på, efterlønsreform, dagpengereform med videre. Man kunne minde hinanden om, at den femtedel af reformer, cirka et arbejdsudbud på 20.000, som den nye regering har gennemført, der har Venstre været der hver gang. Der er rigtig mange ting, man kunne minde hinanden om. Man kunne minde hinanden om, at da jeg som finansminister forhandlede offentlige overenskomster i 2008, der stillede statsministeren sig i spidsen for et alternativt flertal med en milliardlønpulje, der skulle bruges til at øge de offentlige udgifter. Nu skal vi så høre på, hvordan vi i tide ikke fik bremset lønstigningen. Man kan minde hinanden om rigtig mange ting. Men helt ærligt, læg nu taktikken til side. Danskerne er ikke interesseret i historieskrivning. De er interesseret i løsninger. Beskæftigelsen falder. Væksten er negativ. Regeringen må vælge. Vil den rulle dagpengereform tilbage med Enhedslisten? Eller vil den seriøst gå i forhandlinger med blandt andet mit parti om kontanthjælpsreform, om en grænsehandelspakke, om en erhvervsskattepakke, der kan lette byrderne på virksomhederne, give danskerne optimismen igen, sætte gang i vores erhvervsliv? Det er det, der er spørgsmålet. Statsminister. Jeg er rigtig glad for, at Venstre valgte at være med i skatteaftalen. Der er ikke nogen tvivl om, at Venstre prøvede at tænke lidt taktisk i løbet af den diskussion om skat. Men på et tidspunkt så fik vi jo lokaliseret Venstres formand et sted mellem Rio Grande og Rio de Janeiro. Og da vi havde lokaliseret ham, så lykkedes det så at få en aftale om skatten. Og det vil jeg gerne kvittere for. Det har jeg også gjort et par gange. Jeg tror, det er vigtigt, at vi er sammen om at løse udfordringerne. Og det er også derfor, når vi diskuterer nogle af de udfordringer, der er, så vil det klæde Venstre, som har siddet i regering i 10 år, at påtage sig et ansvar selv og lade være at skyde skylden på alle andre. Når man for eksempel diskuterer stigende grænsehandel, så får Venstre det til at lyde, som om det er noget, vi har skabt. Men nu har jeg jo brugt ret lang tid, jeg må ikke bruge så lang tid for formanden, på at fortælle klart og tydeligt, at det er Venstres fedtafgift. Vi stemte for, det står vi ved. Det er Venstres fedtafgift, det er dem, der fandt på det, ligesom alle de andre afgifter, Venstre fandt på. Jeg tror bare, det er vigtigt at have historieskrivningen med, også for borgerne, som sidder derude, og kunne få det indtryk, at Venstre ikke bar et ansvar her, fordi man har været lidt sen til at anerkende, at man har et enormt ansvar for, at vi har mistet 170.000 arbejdspladser, og at konkurrenceevnen bare er dalet